Nu skal Mads have vejet sin vægt, målt sit blodsukker og målt sit kondital. Det gjorde egentlig ikke særlig ondt. Så stop tiden, Johan. Det der er så min første cheeseburger ud af Rigtig mange. Ja, ud af rigtig mange. Den er så lækker ud, ikke? Fredag aften, første aften, når jeg det. Jeg kan mærke, at jeg bliver hurtigt træt. Jeg har det dårligt, og energi kan jeg heller ikke rigtig holde. Jeg er bare udmattet hele tiden. Ja, det. Ja, så har jeg det bare dårligt i det hele taget. Ja, rigtig træt, rigtig dårlig. Sådan er det bare. Mads. Klokken 5. Og jeg er lige ved at falde i søvn. Jeg er træt hele tiden, og jeg kan næsten ikke holde mig mæt. Jeg er mæt i 20 minutter ad gangen, og så bliver jeg bare rigtig sulten igen. Og sådan bliver det bare ved med at være. Jeg har hovedpine. Det har jeg haft lige siden jeg vågnede i morgen. Så meget har jeg Big Mac. Jeg skal have en AGF-menu der, for jeg støtter op. En AGF-menu? Ja. Nej, det er kun 62,5. Jamen, jeg skal stå menu. Jeg tror ikke, der er så meget energi i det her mad her. Håb, der mindst slat til den her pommes frites. Sundt. Gerne. Og han er ikke misundelig på Mads. Og Mads er ikke misundelig på Johan. Mads han nyder sin burger. Det er ligesom at mine fingre, det snurrer sig ned med mine fingre og mine ben, og ligesom min hud, den sådan bare bobler op. Jeg har lige spist en AGF-menu. Og nu skal vi have timer, jeg er lige i hvert fald i søvn. Så blev det tirsdag. Jeg er blevet syg, og det er bare pisse irriterende. Jeg skal begynde at blive syg nu på grund af det her. Men jeg har bare ondt i halsen, og jeg har feber, og så har jeg det bare dårligt. Jeg er udmattet. Det smager godt, det her. Hvad er det? Jeg har egentlig ingen idé om, at det smager fandme godt. Det smager dårligt. Hvad fanden er det her for noget brød? Det skulle være mærkeligt noget, de bruger. Der står, der er pølser i. Men der er ikke nogen pølser i. 2 cheeseburger og en McFlurry. Nu synes for fanden, den er dårlig, den her. Virkelig varmt. Ja. Du skal ikke gennem det. Så skal vi på McDonald's i Viby. Der kommer toget. Super. Jeg får min barndom af. Jeg kan helt klart huske den McDonald's her i Viby. Og Blockbuster ved siden af. Men helt klart McDonald's skal jeg huske. Det var min barndom. Det er min bedste barndomsminde for at høre fra Aarhus, hvor jeg boede i Holme Parkvej i hjertet. Ens læber bliver bare fedtet, når man æder dem her. Når man har spist en Big Tasty Bacon, så har man 100% af det fedt, man skal have på en dag. Det er man Nej, det. Nej, du gør ikke. Du æder det.
Hvad er det nu? Det var dumt det her. Jeg bliver helt spændende. Det er det. Go. Knapper lige mit bælte op. Så er det i morgen, det skal mit første rigtige måltid igen. Jeg glæder mig fandme til. Klokken den er 2:30. Jeg har bare ikke sovet. Nej. Jeg har bare mistet appetit på alting. Hvad med McDonald's mad? Det har jeg heller ikke lyst til. Jeg har ikke lyst til noget mad. Så er det min sidste måltid. 2 Big Mac og en stor cola. Jeg synes ikke, det smager så godt mere, men det skal jo gøres. Gør det for videnskab. Hold kæft, den er fin, den her. Prøv at se, hvor. Den er faktisk rimelig fin, den her. Men hvordan har du det? Jeg er mæt, men jeg har det fint nok. Jeg har det som juleaften. Jeg er meget glad for McFlurry. McFlurry. Og det her låg, det skal de bare fuck af med. Hvad skal jeg bruge det til? Jeg gider da ikke spise is igennem sådan et hul her. Så skraver man halvdelen af isen af, når man tager det op. Jeg mangler rigtig lidt af den sidste måltid. Så det gemmer jeg. Jeg overlever konditest. Sig lige det, Mads. Hvad er sig lige? Så du overlever konditest. Fucking nice. Hvis man det ud, det gør jeg ikke. Det skal jo han nok gøre. Stille nu. Det er min sidste blodsukkermåling. Først tænder man det. Og putter man i. Og så prikker man. Boom. Og så gør du sådan her, presser en dråbe ud. Sætter den der. Suger. Ligger. Og venter. Se hvor god jeg er blevet til det. 8,5. Det var så sidste blodsukkermåling. Hvad har du at sige til det, Mads? Det er rimelig højt. Det er nemlig rigtigt. Nu skal jeg ned og have mit kondital nede i Fitness World, og jeg glæder mig til, at det er overstået, for jeg er træt og udmattet, og jeg har ikke spillet med maden mere. Jeg har haft et kvalme. Så følg med. Stop det fucking kamera. Han nu cykler 7 minutter, og det begynder sådan at stikke over hele kroppen og rundt over det hele. Jeg er færdig, og jeg er træt. Jeg er træt, og skal bare hjem og sove nu. Han lavede rigtig mad. Var det hårdt? Det var så McMads. Tak fordi I så med. Hvad siger du? Vi ses til endnu et afsnit af Limas Kuren. Mads, hvordan kan det være, du er så mobset?